Hej alle sammen. Og velkommen til en ny kanal. Her skal vi så lave en video, hvor vi skal fortælle, hvad vi skal. Og det første, det er så pakkeåbning. Det kommer nok om et lille stykke tid i næste måned. Altså, vi vil lave sådan nogle packåbninger, og så laver vi challenges, og den så første, vi bare. den første challenge, det er Bean Challenge, som I alle sammen kender. Sikkert. Og når der kommer hundemad eller pudding, så får jeg sikkert hundemad, og så rækker jeg mig rundt. Ja, men så kan I få se, når vi har lavet alt det, så kan I se, så lave sådan en her til. Okay? Og nogle af de ting, vi spiller, det er, vi spiller Black Ops 2, og vi spiller måske også MV3, hvis I gider have det. I kan bare skrive, hvad I vil have os til at spille. Og vi spiller også helt klart Minecraft. Nå, men det var alt det. Nå, vi ses alle sammen. Vil I have noget? Så skål. Bye. Ses.